Undersøgelsen. Forudsætningen for enhver behandling er en grundig, systematisk undersøgelse. Det er den enkelte behandlers ansvar at undersøge patienten og derved sikre sig, at hun er enig i lægens diagnose, eller hvis der ikke foreligger en diagnose, selv at stille en diagnose. Det er imidlertid ikke tilstrækkeligt at kende patientens diagnose, da en diagnose i sig selv ikke giver informationer nok til at gennemføre en behandling. Det er den enkelte patient og hans smerter, bevægelsesindskrænkninger, funktionsnedsættelser, vævsproblemer osv., der er i fokus. Et hvert patientforløb bør ideelt være en cirkulær proces, hvor undersøgelse, vurdering og behandling foregår kontinuerligt. Det er derfor også naturligt at undersøge patienten efter behandlingen, således at behandleren bliver i stand til at vurdere behandlingens aktuelle effekt. Det er hensigtsmæssigt at følge en fast rutine i undersøgelsesforløbet, så man kan sikre sig, at man husker alle væsentlige elementer. De fleste behandlere arbejder med SOVMP-systematikken. Forkortelsen står for subjektiv, objektiv, vurdering, mål og plan. Den subjektive undersøgelse. Den subjektive undersøgelse, også kaldet anamnesen, består af patientens egne oplysninger om sin tilstand. Som regel er denne fase af undersøgelsen styret af behandlerens spørgsmål. I den objektive del af undersøgelsen tilstræber man at få et objektivt udtryk for patientens problemer. Den objektive del af undersøgelsen består af flere underpunkter. Det er observation, inspektion, funktionsundersøgelse, neuromuskulær test, provokationstest, specielle test. Det er undersøgelse af andre områder, og så er det en palpatorisk undersøgelse. Observation. Man danner sig et generelt indtryk af patientens fremtoning, funktionelle og kropslige status. Patienten vil ofte være i bevægelse under denne del af undersøgelsen. Inspektion. Inspektionen er en mere detaljeret analyse af patientens krop, og som regel foretages den, mens patienten er i ro, enten stående, siddende eller liggende. Funktionsundersøgelse. Under funktionsundersøgelsen undersøges led og muskler. Herunder hører måling af aktivt og passivt bevægelsesudslag og manuel modstand mod bevægelser eller stillinger med det formål at undersøge muskelstyrke, udholdenhed og eller smerter. Neuromuskulær test. Får man mistanke om påvirkning af nervesystemet, må man foretage en neuromuskulær screening, det vil sige en grov orienteret undersøgelse. Der kan eksempelvis være tale om at undersøge dermatomer, myotomer, tonus, reflekser og koordinationsevne. Provokationstest. Har man under de tidligere beskrevne dele af den objektive undersøgelse ikke fået en klar og utvetydig reproduktion af patientens symptomer, må man forsøge at provokere vævet yderligere. Man kan blandt andet gøre brug af let overpres, fastholdt overpres eller gentagende bevægelser. Specielle test. Der kan være tale om en række forskellige undersøgelsesprocedurer, som skal afsløre mere specifikke, ofte lokale problemer. Her kan nævnes omfangsmåling, test for stabilitet af led, gangdistance osv. Undersøgelse af andre kropsområder. Er der i denne fase af undersøgelsesforløbet stadig uklarhed om patientens symptomer og specifikke diagnose, må man overveje, om der er det hele taget at tale om et lokalt problem, eller om det er nødvendigt at søge årsagen et andet sted. Det kan eksempelvis være tale om fænomenet projicerede smerter, der kan skyldes irritation af naverod eller spinalnave. Palpationsundersøgelse. Den afsluttende del af den objektive undersøgelse udgøres af en grundig lokal inspektion og palpation af de enkelte vævstrukturers kvalitet. I mange tilfælde vil patienternes diagnose være så klar, at palpationsundersøgelsen kan foretages på et hvilket som helst tidspunkt
i den objektive undersøgelse.